det var heller ikke meningen, jeg skulle svømme herned. Hvorfor? Den går hele tiden ind på... Nå, det er fordi, jeg holder en nede for mig. Hej, Sara. Oliver. Ja. Den har mere stone. Jeg er rig. Optager du? Hej. Du kunne godt have sagt det, men hej alle sammen. Nej. Så siger vi det. Ja, mor. Ej, altså. Nej, hvad laver du? Ja, mor. Hvad siger hun til dig? Det er fedt at være alene hjemme nogle gange, Emil. Ja. Shit. Jeg har altså kun 2,5 i hunger. 1,5 i hunger. Ej. Må jeg godt få noget? Eller så siger du nej. Eller siger du ja? Okay, riste det. Ej, jeg har... Man løber godt nok hurtigt tør af de der stone bricks. Man får jo ikke engang lavet sin sti færdig. Au, nu dør jeg. Jeg har jo kun 2 liv og 1 hunger. Nej, jeg vil... Okay, jeg løber ikke, for jeg kan ikke løbe derhen. 2 bøffer. Jeg er sulten. Tak. Nej. Oliver? Hvad laver du, Sisse? Prøver du at komme ind på mit værelse, eller hvad? Så er du der. Godt. Jeg troede, du var gået af. Oliver? Sisse, hvad laver du? Det er min kat. Hej, Sisse. Jeg har ikke tid til at kæle med dig. Sisse! Oliver. Du. We like to move it. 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 Du. Har vi ikke en bucket? Kan vi ikke lave en bucket? Så kan vi drukne ham. Hvis du kigger i kisten, for jeg har nemlig ikke adgang til kisten, så laver jeg sådan en. Er der ikke 3 stykker jern? Har Oliver har dem på sig. Okay. Ja, undskyld. Må jeg også godt dække det øverste til med stone bricks? Sådan. Det. Okay, nu er det nat. Jeg havde slet ikke lagt mærke til de der sugarcanes. It's not called being gay. It's called being fabulous. Woohoo! Jeg elsker den Fridays with PewDiePie. Ja, jeg kan godt lide PewDiePie.
XD. Ej, hvad har jeg lavet? Nej. Au! Nej. Jeg vil ikke. Jeg kommer. Hvor er du? Han er efter mig. Nej. Sarah! Det var altså ikke kun ham. Nej, jeg dør. Han dræber mig. Jeg jagtede ham. Hey, Sara. Ja. Han er i vores faction. Han kan ikke høre det også. Miau. Au. Og det gør ikke noget. Bare du sætter den på igen. Det er bare for pynt. Sarah, så ruder vi lige op. Ja. Jeg rydder mit eget træ op, fordi det er mit eget. Ja. Oliver, få dit jern. Må jeg få 3 stykker af dit jern? Oliver, må jeg få de 3 stykker jern? Tak. Undskyld. Ja, jeg så det ikke. Dyt. Så laver jeg lige en farm, ikke? Må jeg det? Ja. Må jeg godt lave en farm? Må jeg lave? Det er ikke sjovt. Det er slet ikke sjovt. Ej, Vel, Oliver? Kan du huske det? Kan du huske det? Ja, Hvad? ja, også. Jeg elsker de tider, de var sjove. Ja. Men det er fordi, vi har lavet sådan en joke med, at nogle gange så griner jeg helt vildt meget. Og så siger jeg, det er ikke sjovt, og så begynder jeg at grine igen. Det må måske ikke så sjovt. Så fordi det nogle gange så det er en joke om Oliver. Nå, men nu blev der lidt stille. Ja, det synes jeg også. Det er vel fordi, at vi koncentrerer os om noget. Ja. Ja. Oj, ja. Ja. Jeg er her. Tak. Så gør vi sådan her. Prøv at se her. Og prøv at se på mig. Se på mig. Og jeg greb det, men så gled det ud af mine hænder. Det var kyllingen. Det var kyllingens skyld. Okay. Okay, men så laver jeg bare farmen færdig næste gang. Velkommen til Waterpool. Okay, jeg kommer. Jeg er i hælene på jer.
Det var godt. Nej, jeg vil ikke fisk. Nej, jeg slår bare back. Ja, det gør jeg også. Oliver, du hopper før. Au.